I 1158 forærede kong Valdemar den Store i sin taknemmelighed til Gud Cistercienserordenen landsbyen Vitskøl. De grundlagde her klosteret Vitskøl Kloster. Store landområder blev skænket til kloster i de næste 300 år. Og her ligger klosterbygningerne i dag. Så kom reformationen, og kong Frederik den anden sad på tronen i Danmark. Han rådede i dag over klostergodset Vitskøl. Han havde en rigsråd, som hed Bjørn Andersen, som var lensmand i København. Bjørn ejede en gård på Sjælland, som kongen gerne ville tilegne sig til jagt. Derfor foreslog kongen Bjørn, om de ikke skulle bytte, således at Bjørn overtog Vitskøl Kloster. Bjørn ændrede ejendommens navn til Bjørnsholm. Han skylder stadigvæk sin kone Karen Friis en morgengave, og de lægger planer. Munkene havde fortalt Bjørn Andersen om et gammelt munkested, som hed Vore, beliggende ved fjorden med åe til mølle og færgefart, beliggende nord for Farstrup. Navnet Farstrup betød farvers torp, altså abbedens by. I nærheden var der Munkhauge og Munkgårde. Det skete så, at halvdelen af Bjørnsholms jorder blev stykket fra, og i 1583 blev gården således oprettet her som hovedgård. Ved hjælp af optegnelser, der stammer fra præsten Christian Juel i Vadgård, kan man følge, hvad der skete på gården fra 1578 og senere. I dette år rejstes det store ladehus. Og møllen. Året efter byggedes et teglværk. I 1580 blev Vore det store herbergeshus norden på gården byg, oven på bakken, om stallen og herbergshuset. Item blev samme år bygget det store langhus nede på bakken, nord på gården, som den nordiske port igennem gården. Bjørn og Karen blev så enige om fordeling af jordene under Bjørnsholm og Vore. Vandrettets graveringer var Vore, og de lodrette var Bjørnsholm. Bjørn Andersen døde på Bjørnsholm tirsdag den 15. oktober 1583 mellem 8 og 9 om morgenen. Karen Friis sad så 3 år på Vore. Men i 1587 brænder hovedbygningen. Samme år i september startede hun et stort byggeri i Ådalen neden for bakken. Hun ville bygge et slot. Hun
rev 2 kirker ned og brugte kvadrene som en højsogn på sit nye slot. En stor, trelænget renæssancebygning med tårne, spir og voldgrave. Til hjælp til byggeriet sender kongen besked til et skovbrug i Sverige om omgående at sende 400 fyrbjælker til Vor. Over indgangen i tårnet satte hun en enestående sandstensportal med følgende ord. Den 13. dag, juni 1587, blev et hus afbrændt, som ærlig og velbyrlig Salig Bjørn Andersen, min kære husbond, har lavet bøge. Samme år, den 30. september, lod jeg bøger fundere den nye bygning, kunne give at komme Guds navn til ære, mig og mine børn og børnebørn til glæde og gavn, Salig Bjørn Andersen af Stenholdt, Karine Friis til Vore, anno 1590. Slottet var overalt forsynet med store, hvælvede kældre. Karen Friis rev nogle kirker ned for at få byggematerialer til grundstenen. Altså er stenene i Vor kommet fra gamle middelalderkirker. Man satte en vandmølle i åen og hævede vandstanden, så man var i stand til at lave en voldgrav til beskyttelse mod røver og anden modstandere. Lige som denne voldgrav. Og på voldstedet blev der bygget 2 vagthuse til at kontrollere, hvad der skete på den anden side af voldgraven. I den ene kælder har vi fundet en gammel brønd, som ganske givet kan være meget ældre end de nuværende bygninger. Foruden de flotte våbenskjolde blev der udført adskillige sandstensfigurer, og her er en afbildning af Bjørn Andersen. Og ved siden af ham har vi Karen Friis af Vore. Desuden blev der sat dæmoner op, der skulle forsvare slottet i dårlige tider. Overalt blev der opsat figurer, som skulle dekorere bygningerne og måske samtidig udgøre noget beskyttelse. Med et billede af Karen Friis' gamle våbenskjold sættes et punktum for denne stærke kvinde. Hun blev boende på Vore til sin død i 1601. Hun blev begravet ved sin mands side i Ørsted Kirke. Forfatteren Knud Becker har skrevet dette digt til Karen Friis, efter han havde boet 40 år på Vore. En pibekravet enke
datil salte bonderis. Hun ville, disse sten skal evigt råbe Karen Friis. Til klang af hestehov og onde bid af piskesus blev stærke krumme bønder brød sit brøl af teglamt hus. Og kvadersten blev mejslet og munkestenen brændt. 3-4 sognes brede bonderygge slavespændt. Der rådnede alt festehø imens på våde enge, og kyssemoden festemø gik ene alt for længe. Så steg hun da til sidst, den ædelig nådige fruestreng, på 4 sognes harske sved i stolpet himmelseng. Herefter et digt med musik til Karen Friis fra Anders Amager. Bjørnen faldt og vågen brændt. Du rejste dig som mester. Du skabte så et slot med tårn, et riddersal til fester. Måske var du et bondens dreng, måske kom de på hesten, eller var du og en kærlig sjæl, vi tænker os til resten. Den ånden findes stadig her, hvor kabinettet står. Du ej i kældren rasler rundt, men sjælen er på gård. Her kommer yderligere en sang, som jeg har skrevet til Bjørn og Karen. Hvor du står det aner på slottets gamle tid. De står i kø på listen og følger dig nu her. Til mennesker, som var fjerne, du har forstået en skid. Nu selv en slags familie, du har fra denne tid. Bjørn Andersen, en stor mand, der var ved kongens side. En jyde fra den gamle tid, men skære øj skulle bide. Han kom til Vitskøl Kloster, hvor kraverne de vender. Han bringer Karen med sig her, kom hjem hans hjerte brænder. Jeg skylder dig en morgengave, du mit liv så kære. Jeg giver dig så mit halve gods, som kun dit navn skal bære. Se på det kort vi haver her, jeg ser du Farstrup Kirke, og nu derfor imod den fjord, at der hvor du skal virke, er en gård vi kalder for et gammelt munkested, hvor vejen går fra alle steder, hvor færgen tager med. Vi grunder her en herregård, som vi kalder vor. Den skal bestå til evig tid, det er det sted du bor. Har fældt sin herregård, og der den bygde alle,
Herbergshuse, smed og mølle, teglværk, laderstalle. Men Bjørn han døde meget snart, og hovedhuset brændte. Og lille Karen sad nu der, men hør nu hvad som hente. Hun rejste sig fra alskens slam og rystede om sig håret. Hun var nu ej den lille mere, og men hun så var såret. Jeg bygger mig endnu i år et slot, det vil jeg kalde. Med grave, kældre, tårn med spir, med plads til alt og alle. Så står jeg her og råber højt på tømmermand og bonde. Og jeg giver bryl til hver en mand, til heste, geder, hunde. For hvor skal være færdigt nu, og sandsten tavl for oven. Skal vise hvem jeg er i dag, og også fra i morgen. Så stod den stolte bygning klar, og fanen fejer gården. Træerne prydet blåt og hvidt, fra spir på bronzetårnen. Bygmester og hans smedemænd, og piger i lyse dragter. De dansede, drak og fejrede vor i trommens fine takt. Efter Karen Frieses død arvede Else Bjørn hovedgården Hvor. Hun var den yngste af Karine og Bjørns børn. Hun arvede Hvor i 1601. Allerede i 1591 var hun blevet gift med Jørgen Ernst Worm. Han var en tysk ridder fra Thüringen, der var kommet i tjeneste med Frederik II. Prins Christian, senere Frederik Christian den 4., afholdt deres bryllup på Dronningborg. Worm var hofmarskal og skattemester og regnskabsfører hos kongen. Altså en meget betroet person. Desuden var han lensmand på Turby Holm, Len, Spøtrup og Vestervig Kloster. Her har vi så Skagtavl Frieses våbenskjold. Anders Fries havde dog skyld i sin bror Christian Fries. De var opvokset på herregården Krastrup, nabo til Hvor. Deres mor var Margrethe Bjørn, og faren var Jørgen Fries. Her ligger herregården Krastrup i sin nuværende form, cirka 10 km væk fra Hvor. I de første år blev Christian opdraget hjemme hos sine forældre på Krastrup. I den periode må han have haft sin gang på Hvor med sin oldemor Karine Fries. 12 år gammel kom han på den berømte kongelige skole i Sorø, hvor han blev indskrevet i 1593 sammen med sine yngre brødre. Det var ikke forundt mange af adelsbørn at blive optaget på skolen. Og det viser hans families høje stade, Bjørn Ehrenfries, Skagtavl Friese. Han hørte derfor til landets fornemmeste adel.
18 år gammel tog han på studierejse i udlandet, og de kom til at vare i 7 år. Han er den mest kendte ejer af Voer. Han kom til at eje en del godser i Danmark. Han blev rådgiver for prins Christian og senere rigslandser i kongeriget Danmark under Christian den 4. Men han ydede egen et par ting. I 1624 skænkede han Munkgården i Sebbersogn til fattige husarme i Farstrup og omliggende sogne. Desuden skænkede han en gård i Farstrup til præsten som vederlag for tiende. Man kunne måske nok tro, at hans tætte forbindelse til kongen gjorde det sandsynligt, at Christian den 4. har været på jagt på Voer. Danmarks konge, Christian den 4. måske var på Voer. Derefter arver sønnen Anders Friis Voer. Han ejede ejendommen indtil 1647. Der kommer han i økonomiske vanskeligheder. Han overdrager godset til sin svoger Jørgen Seefeldt til Visborg Gård. Denne var gift med kanslerens datter Barbara Friis. Her ser vi så Seefeldts våbenskjold. Der findes en beskrivelse af forstørrelse på Seefeldts tid. Rudgårdens takt var på 72 tønder hartkorn. Heri medregne Hornskov til 800 svins holden. Godsets samlede hartkorn var på 376 tønder hartkorn. Heri var dog iberegnet 31 bundgrænssteder i Limfjorden. Hans tilstedeværelse på Voer vises ved en meget smuk altertavle til Farstrup Kirke. Hans økonomiske forhold havde ikke været gode. Som så mange af hans standsfæller havde han måtte låne af de velhavende borgerskab. Han dør i 1666, og hans efterlevende hustru Karen Sestedt måtte i 1668 overlade Voer til doktor med Niels Benson i Aalborg. Her har vi så Bensons familiens våbenskjold. Bensons familien ejede Voer indtil 1718. Familien havde mange herregårde over hele landet, så de var vel sjældent på Voer. Bygningerne stod forfaldt, og der var ikke mange beboere på stedet. Det var en virkelig nedtur for Karen Friis Slot, kun 86 år efter hendes død. Peter Benson sælger i 1718 godset til sin svoger Joachim Poulsson. Joachim Poulsson ønskede at bo på godset. Derfor blev han nødt til at foretage en omfattende renovering. Han ændrede hovedbygningen ved at rive tårnet og det øvre stokværk ned, så det bliver, som her er vist. Desuden sløjfede han voldgravene og anlagde en smuk have i dalen. Han plantede nogle ege på skrænten, som vi i dag er glade af. Og herefter et digt om dette med lidt musik til. Jeg har købt mig en gård, et slot, eller hvad skal man så sige? Som man her i det nordre ej har set sin lige.
Men taget er flosset og tårnet på skrå, og gravene plumrer, den nu renses må. Derfor må ørnens rede repareres. Mit hjem her på slottet må kraftigt saneres. Undskyld, Karen, jeg er så ked. Men det du skabte, kunne ej være ved. Ja, undskyld, Karen, jeg er så ked. Men det du skabte, kunne ej være ved. Som her vist, lavede han et fantastisk arbejdskort over sine jorder. Joachim Poulsen havde læst Karen Frieses flotte sandstentavle. Han ville også yde sit til historien om det vor. Derfor fik han udført en tavle, der blev isat under Karens. Fru Karen Fries mig først grundmuret lod opsætte, og med et sirligt spir lå 2 lofthøje indrette. År 1507 tillagt, da jeg samme år ved ild til aske bragt. Så stod jeg 100 år med 15 år med 20, 3 bind som ejede mig, men da man måtte skrive de 1722 år, lod Joachim Poulsen mig ombygge, som jeg står. Her en sang yderligere om Joachim Poulsen. Joachim, en mand, der ville frem. Han havde styr på sagerne og kirker havde han 5. Han puslede og polerede og var alt, hvad der ham kære. Fik mange børn med konen, han følte fjern og nær. Hans livskraft og hans virke løb som solen i det blå. Fik kornet til at vokse og fik bunden til at gå. Joachim, han tegnede et kort over gården til mærker, så han kunne tænke stort. Han havde alle retten i mange hele favn, og det gav brød på bordet, især i byens tavn. Men sanden om ikke, ja, hvad skulle man så tro, at Pet på hjemmet i Akersund, han åbnede en kro. Joachim Poulsen døde den 14.10.1756 og blev begravet i Farstrup Kirke den 29.10. Og så var den ære slut. Lige et lille slutord til Joachim Poulsen. Hvor savnede adelsmænd, der gjorde godset godt. De havde om jord og sten. Du følte dig som trådt. Folk og fæ kunne være trygt under din faste virke. Den tid var god, kan jeg se i dag, for landet og for kirke. For denne ære du kraftfuld står, som Joachim Poulsen, der kom fra vor. Har mange sjæle, er igennem 500 år. Er født, leve og døde, er det husets sjæl, der består. Hver menneske har selvfølgelig en sjæl,
vi sjældent er dødelige og fyre. Men jeg siger dig, den er noget flygtig. Den er der kun, hvis noget vi leverer. Hvor har mange sjæle samlet en sjæl i sig selv, som viser en skæbne på stenen, der som din er ganske reel. Karen Friis til alle tider, da hun rejste det sted, der blev bort. Hun lagde sin sjæl i sjælen. Hvad er det, hvis andre består? Karens liv er bedst beskrevet på den måde, hun skabte det sted. Hvilke kræfter har hun ikke haft til at gøre det, der længe var ved. Og slottet blev bygget af hende med spir, mure og vold. Fik sin sjæl foræret af hende, trods tidens senere vold. Karen var kun en af de sjæle, der er forbundet med vor. Men tusinde andre gespenster i husets annaler består. Mit sjælsløg var ikke af dig, det sted hvor i dag jeg bor, men kun at passe og pleje, så vores sjæle til sammen gror.